Det der er en sumpkællingetand. Den bliver 20-50 cm, og den lever godt ved moser og fugtige enge, og er på sit højeste fra juli til august. Kunne du sætte på pause? Nej. Så har vi en gederam. Og her har vi en almindelig kongepind. Det bliver 30-40 cm. Det er godt kvitter, græsmarker, overdrev, vejkanter og har sit højeste fra juni til august. Og så næste plante. Det er en almindelig rødligge. Ja. Var det det? Og så har vi en lodden dueurt, som bliver 80-150 cm og lever godt ved moser og sumpe bredere af søer og vandløb, og har det udspring fra juli til september måned.